kommer solen også. Hej, har du lyst til at være med i en dogmefilm omkring studenterpræsterne? Du skal bare være i baggrunden og gå naturligt. Hvem er studenterpræsterne, tror jeg? Jamen, han er aldrig. Hvem er fandme aldrig? Vi ligger på Aarhus Universitet rent fysisk med vores kontor. Ja. Og det er jo forstået sådan i vores opfattelse, som du siger, at det at skulle præstere, det at gøre en indsats, det konstant at skulle noget, man ikke kan i forvejen for at lære noget nyt. Ja. Det kræver anstrengelse, og det kræver at kunne udholde en vis grad af måske magtesløshed, ja. Forvirring, kaos, ja. Og det, stress, og det og skuffelserne over måske ikke at opnå det, man gerne vil. Ja. Så det, at jeg tænker, at det vi kan tilbyde, det er et rum, hvor det er okay for en stund, ja. Måske at miste alt modet, ikke ja. Tro på det, og ja. Komme et sted, hvor det er i orden at sige. Du kan komme med små problemer, du kan komme med store problemer, og du kan komme bare for at dele en kop kaffe, ja. Og så tale om alt livet, alt det store spørgsmål i livet. Ikke? Ja. Altså hellere at komme med noget og få det vendt, og komme til klarhed over det, noget der måske er et lille problem, end at gå med det, og det vokser, og det bliver større og større, og man bliver mere og mere blokeret og hæmmet, ja. og det bliver mere og mere lukket. Ikke? Jo. Fordi selve det at lægge noget ud, selve det at være åben omkring det, det her er der noget enormt helsebringende i. Mm.